Nu skal vi til noget, de fleste af os kun kommer til i drømmeland. Netop at eje en guldmotorcykel bestrøget med diamanter. Godmorgen og velkommen, Uffe Lauke Jensen. Godmorgen. Som Danmarks eneste motorcykelproducent, så har du både designet og bygget den her motorcykel, som altså er i 24 karats guld. Ja. Hvordan i alverden kom du på den idé? Jamen, vi skulle vise omverdenen, at vi har verdens bedste motorcykel, og vi bygger verdens bedste motorcykel. Og hvad gør man bedre end at bygge en motorcykel i 24 karat guld med diamanter? Hvor lang tid har det taget dig at bygge den? Vi har været rigtig mange mennesker om at bygge den, men over 4 måneder. Over 4 måneder. Er man sådan en anelse nervøst anlagt, når man sidder og arbejder med guld og så høj en karat? Det er i hvert fald omstændigt, fordi når du arbejder med guld, inden det får klar lak, så er det meget, meget følsomt, så alle dine fingre kan være på guld, hvis du ikke passer på. Lad os prøve en gang og dykke lidt ned i nogle af de her ret vilde detaljer. Altså selve guldet, det er 24 karat. 24 karat, ja. Og så er der diamanterne, de sidder sådan løst strøget hen over den, for eksempel heroppe på styret. Hvad er det for nogle? Jamen, op på styret og hernede, der er det den sorte, det er en sort diamant, en halv karat, og så er der hvide Top Wesselton diamanter rundt, og der er faktisk diamanter for $250.000. Så det er omkring 1 million, lidt over 1 million danske kroner. Det er det, ja. Så er der sædet. Hvad er det lavet af? Det er krokodilskin, eksklusiv krokodilskin, som er meget dyrt for at købe. Men det hele skulle være eksklusivt, så vi tog den fra toppen af. I er gået all in på den simpelthen. Det er vi i hvert fald. Og det vildeste ved hele det her, det er jo, at den er faktisk solgt. Men til hvem og til hvor meget, det har I lovet køberen at være yderst diskrete omkring. Vi fremstiller eksklusive motorcykler, ja. Og nogle af vores eksklusive kunder må vi snakke om, og andre må vi ikke. Og den her må vi desværre ikke snakke om. Okay, men kan den køre? Det kan den jo faktisk ikke, vel? Jo, motorcyklen kan sagtens køre. Den har været startet. Grunden til, at vi siger, at den ikke kan køre, det er, fordi udstyringsrøret også er 24 karat guld. Præcis. Og hvis det er kunden, vi vil køre på den, så er der selvfølgelig et andet udstyringsrør med i sort, som vi bare monterer, så kan han køre på den. Så det er bare et spørgsmål om udstyringsrøret, så hvis du skifter det til et ikke guldbelagt udstyringsrør, så kan du faktisk sagtens køre på den? Så kører du bare. Har køberen tænkt sig at gøre det, tror du? Det ved jeg ikke. Det er også du kunne have været politiker. Det er det. Prøv at høre. Den her, den er jo vurderet. Vi kan snakke om vurderingsprisen så, ikke? Ja. Hvad ligger det på? $850.000. Så det har været lidt over 4,5 millioner eller sådan noget? Angående kursen, men der omkring, ja, over 4,6 millioner. Okay. Og I har jo bygget, altså som sagt, som jeg starter med at sige, det er vitterligt kun de færreste af os, der nogensinde kommer i nærheden af sådan noget her. Men I har jo bygget motorcykler til flere prominente folk, blandt andet Caroline Wozniacki. Ja. Har hun selv været med til at designe den motorcykel, som vi ser på skærmen her? Ja, den byggede jeg eksklusivt til Caroline, og havde nogle møder med hende først, hvor hun satte sit eget præg på den. Jeg fik rigtig, rigtig meget arveguld af hende, som hun gerne ville have lavet om til nogle eksklusive ting på cyklen. Og en af de ting, vi lavede, det var, at jeg lavede hendes underskrift i 24 karat guld med en 1 karat brillant som prikken over i. Sådan, men der kan ikke gøre det. Det er jo... Der må man sige, at hun har fået sat sit præg på. Det var et billede af hende selv, vi airbrushet på tanken, ja. Ja. Så har Wayne Rooney, altså fodboldstjernen Wayne Rooney, har også været i jeres klør. Hvad skulle han købe? Jamen, en gang om året, der sammen med KidsAid, så donerer vi en motorcykel til syge børn i Danmark, og får en kendis til at designe en motorcykel. Og den her gang var det Wayne Rooney, som var med til at designe motorcyklen, og så donerer vi den til syge børn i Danmark. Og hvor mange penge fik I sammen med den? En lille million gik der. Okay. Danske kronprins Frederik har også en af jeres motorcykler? Ja, han har også en af vores motorcykler, som jeg eksklusivt har designet sammen med ham. Ja. Er han så eksklusiv, så han faktisk er gået efter den her? Nej, det er han ikke. Den motorcykel, han har, det er en, han kører på. Okay, så han bruger den rigtig. Han bruger den, ja. Men virkelig så er det her jo faktisk også verdens eneste eksemplar. Den guldbelagte, altså den her, ikke også? Der er kun det her ene eksemplar. Det her, det er den eneste, og den blev lanceret nede i Monaco af prins Albert i foråret, hvor han trak forklædet af den. Og det er faktisk sjovt, fordi han var noget fascineret af den. Og den er lige blevet lanceret i Dubai, hvor Mohammed bin Salman, en af sheikherne, trak for. Meget kendte sheikher, faktisk, ja. Så det er rigtig, rigtig spændende. Jeg ved også, at umiddelbart, når man kigger på den her, så tænker man jo ikke sådan grøn energi, bæredygtighed og så videre, men den er faktisk til dels bæredygtig. Prøv lige at fortælle, hvordan det hænger sammen. Jamen, jeg er den første i verden, som har udviklet og gennemført Euro 4, en ny forureningsnorm inden for de udstødningsgasser, der bliver udledt. Og det har den her motor faktisk, det er den første Euro 4 motor, som er blevet installeret i vores Lauke Jensen motorcykel. Så en grøn guldmotorcykel
har vi hermed vist frem. Skal vi ikke bare slå det fast? Tusind tak for synet, og så må vi andre jo altså bare nøjes med at drømme derudad. Mikkel, hvad siger du til det? Jeg siger grøn guldmotorcykel, det kan ikke blive meget bedre. Det er nok ikke lige dagen, hvor man skal tage ud og køre på motorcykel i stormvejr. Det er nok heller ikke lige dagen, hvor man skal